og velkommen til 2050. Hej alle sammen, og velkommen tilbage på kanalen. I skal ud og se noget med ishockey. Esbjerg Energy mod Odense Bulldogs også kommet ud. You're not bad. Hvad? Hvad? Jeg har bare drukket det. Nej, ikke noget. Sæt dig ned på planen, så skyder jeg. Ja. Jamen, jeg har en snyk plane. Jamen, sæt den der skyder. Nej! Hun har en dårlig røv. Altså, du blev født på et eller andet tidspunkt. Okay. Er Steffens sms-tone, så siger jeg bare til. Den lyder sådan her. Er til hård sex i Spanien, så tager man Steffen på camping. Ej, det mener du. Ja. Yeah. Hvordan har du med, at der sidder 110 små 10-årige børn og ser med på det her, tror du? Nu kan vi galt, og så dør vi totalt. Spæk mig, jeg er ved. Jeg sagde det. Fuck nu, Jason.